Jeg strikker hen, hvor mit knaphul skal være, og så vender jeg. Og så strikker jeg her i den. Det der på forsiden bliver den højre side af knaphullet. Og der strikker jeg så kun over højre sides masker. Og jeg strikker så højt eller så mange rækker, som jeg nu synes, at det er nødvendigt for at få højden på mit nu det her lodrette knaphul. Og her tænker jeg, at nu har jeg strikket 4 rækker. Jeg tror, jeg strikker 6 rækker. Man skal hele tiden tænke på, at et knaphul, at det giver sig. Man må ikke lave det for stort i forhold til knappen. Så vender jeg sidste gang. Strikker jeg hen til, hvor selve knaphullet er. Nu synes jeg, at jeg har den højde på mit knaphul, jeg skal bruge. Så klipper jeg tråden her på det højre side. Sætter garnet til i venstre side nu. Og så strikker jeg lige så mange rækker over venstre side, som jeg har gjort i højre side. Nu mangler jeg så lige at strikke tilbage her, før jeg så kan samle mit arbejde, for jeg skal strikke lige mange pinde på både højre og venstre side. Hvis I ser nu, så kan I se, at jeg har strikket 3 riller i højre side og strikket en ret pind hen, 3 riller i venstre side og strikket ret pind hen. Så nu vender jeg, og så strikker jeg over alle masker. Så nu strikker jeg dem sammen.
Her kan I så se et lodrette knaphul. Det giver selvfølgelig nogle ender på den anden side, man lige skal hæfte, men det kan man jo også godt klare, for det giver en flot virkning.